Du så jo før, du har noget tilbud på noget telt derhenne. Ja, men vi købte... Rapid Air hedder det. Ja, hvis man skal afsted en weekend, så har man et lille telt. Det er 2,60 meter i bredden og 2,45 meter i dybden. Ja. Og det er nemt. Det vejer ikke ret meget. Og det er, hvis man lige skal afsted i weekenden, det er ikke noget, man har på i længere tid. Men det er sådan et lille weekendstelt, eller hvis man lige skal have en enkelt overnatning. For lige at sidde, når dukken falder, eller hvis der lige kommer en by eller et eller andet. På vores hjemmeside nu til 1995. Ja. I sidste uge lavede jeg en kampagnepris på vores hjemmeside til 1995, så man sparer de der 1000 kroner.